Qué er det som en... Nu vil jeg meget gerne vise til jer, hvor jeg er. Nu jeg er i Babylon, i Irak. Og alle har højt om Babylon. Men nu vil jeg meget gerne vise til jer den gammel by, som tilhører til flere tusind år gammel. Man kan se her, så flot den er. Og det er kun bare en lille del. En lille del fra den by, som er bekendt fra gammel dag. Okay, alle sammen. Jeg håber, at I kan nyde jer, når I kommer og ser den her film, som jeg går nu. Jeg er rigtig, rigtig glad, at jeg er herinde i Babylon. Prøv at se her. Alle de her, som man kan se her, det ligger under jorden. Hvis man graver ned og fjerner alle den her sand og sten fra, så kommer så mange bygninger, som jeg kan se herinde. Alle kender Babylon. Jeg håber en dag at se alle mine venner, dem der, som de bor i Danmark, alle danske, alle udlændinge. Jeg håber, at de kommer en dag og se, hvad jeg siger nu. Det er så flot. Det er selvfølgelig, jeg viser til, at det er kun en del fra den her by. Det ligger mange flotte områder rundt om os.